Der er rigtig mange, som har forsøgt sig med arcade-bilspil i stockcar-genren, uden at slippe specielt heldigt fra det. Har du benzin i blodet, og leder du efter noget, som ikke kræver den store mekanereksamen, så er Dirt Showdown lige noget for dig. Interesserer du dig for bilspil, har du sikkert hørt om Colin McRae, og måske endda spillet en eller flere af de meget anmelderroste udgivelser. Dirt Showdown har alene lånt navnet, opbygningen af menuer og karrieredelen fra det spil, som er en offroad bilsimulator. Denne gang har Codemasters valgt at levere en arcade stockcar oplevelse, hvor kørefysik og naturlove er blevet henvist til bagsædet. Der er masser af forskellige spiltyper, som alle køres på små baner eller områder. Der er helt traditionelle løb, hvor du skal komme først, enten i hele løbet eller i dele af sektioner på banen. Og de er forholdsvis kedelige. Det bliver straks mere spændende, når du skal i gang med gruppen af hooligan-løbs på dansk uforsvarlig kørsel, som for eksempel 8-ball, som er på en 8-talsbane, hvor du kan kollidere med andre midt i 8-talet. Eller knockout, hvor du skal presse andre ned fra en platform. Desuden findes en række løb baseret på det, som på engelsk kalder Gymkhana. Det er baner, hvor du skal følge en forudbestemt rute og blandt andet lave donuts, drifter og ramme blokke af en bestemt farve. Det er desværre ganske få tricks, og i head-to-head løbende kan du vinde blot ved at lave en donut og ramme nogle kasser. They're over the line. Head on over to the site and step it up to claim first on the podium. Du vinder selvfølgelig penge, når du får en podieplads, og dem kan du så benytte til at pimpe din bil. Det er ukompliceret, for du vælger bare næste niveau af for eksempel styrke, hastighed eller håndtering. Har du problemer, så tager du bare et af de forrige løb for at tjene flere penge, så går det hele som en leg. Gider du ikke køre race, så findes der et par store områder, hvor du tjener point ved at udføre forskellige manøvrer. Det kaldes joyride. Det tjener også som træning og giver en følelse af sandkasse, selvom det er en af de mindste sandkasser, jeg har leget i. Selvom det er en aldrende spilmotor, så er den grafiske side stadig imponerende. Detaljer, effekter og lyssætning er velfungerende. Det bør så heller ikke give problemer, når der kun er 8 biler på de små baner ad gangen. Musikken fanger stemningen meget godt, og det er en god blanding af techno og rock blandt de mere end 40 forskellige numre. Jeg er ikke synderligt begejstret for den platte voldtægt af det engelske sprog, som kommentatoren Christian Stevenson konstant fyrer af. Det er underligt, at Codemasters ikke har givet mig muligheden for at lukke kommentatorsporet i nul. Der er også en online del, som udover at give dig mulighed for at konkurrere mod andre, også giver dig muligheden for at uploade dine fineste øjeblikke til YouTube, hvis du da ellers har en konto. Det kræver også, at spillet er købt for nyt, for Codemasters benytter et online pass for at give adgang til deres RaceNet. Dirt Showdown er midt i en identitetskrise og kan ikke rigtig beslutte, om det vil være arcade eller simulator. Det leverer det, som pakken lover, selvom jeg savner mulighed for at se min garage af biler, mere end 2 trick til Gymkhana og lidt mindre elastisk AI. Derfor havarerer Dirt Showdown kort før målstregen og ender med en vurdering på 3. God fornøjelse.